velkommen til gudstjeneste på DR. Vi står i vores frue kirke, og det er julesøndag, og det skal være en jazzgudstjeneste, vi skal til i dag. Og det er med ingen ringer end den verdenskendte danske kunstner, jazzbassisten Minh. Og du står her. Det gør jeg så. Og er klar. Ja. Og så er spørgsmålet jo, hvad kan jazzmusikken tilføre kirken? Det kirken giver jazzen for mig, det er, at jeg føler jo, at den danske DNA, vores historiske og melodiske, harmoniske DNA, kommer fra kirken, fordi vi på et tidspunkt var vi alle i kirken og sang de samme salmer. Og selvom ikke alle skal i kirke mere, og ikke alle synger salmer, så er jeg sikker på, at alle generationer har gjort, der har påvirket os i den måde, vores æstetik er i forhold til melodier og harmonik. Og jeg synes, det er enormt interessant og spændende at tage de melodier og den tradition, og så få improvisationen ind og udvide de akkorder og harmonier, som vi har måske mere fra i dag, og fra jazzens frihed og få det ind imellem os. Og det er det rent tekniske, det der med ånden og troen og ja. Jazzen og gud i jazzen osv., ja. Det vil jeg rigtig gerne tale med dig om efter gudstjenesten. Med glæde. Men nu skal jeg faktisk sende dig ind, fordi du skal til at gøre klar. Super. Vi ses efter gudstjenesten. Ja, domprovst Anders Skadegaard, det er din kirke. Ja, så, jo, jeg gør tjeneste her. Det er her, hvor du gør tjeneste. Ja. Du har været med til de her jazzgudstjenester før, og jeg kunne lige så godt spørge dig, ligesom jeg spurgte Christian Doky, altså hvad kan jazzen tilføre gudstjenesten? Jeg synes, det er en fantastisk oplevelse at lave gudstjeneste, hvor al musikken er jazz. Vi har gjort det, Christian Doky og jeg, sammen i en, det nærmer sig 10 år, tror jeg, til jazzfestivalerne om sommeren. Vi har aldrig gjort det her ved juletid før, og det glæder vi os meget til. Jeg synes, at det lever fuldstændig op til det, som man altid har gjort i virkeligheden. Brugt den kendte musik og omformet den til kristen gudstjenestebrug. Og det er det, vi gør også med jazz. Når du hører mig bede en bøn, så vil der ligge en lille smule jazz inde under. Jeg rapper ikke, bare roligt, men det får en anden tone. Og jeg bilder mig ind, det siger kirkegængere til vores jazzmesse også. Man hører bønderne på en ny måde, ordene synker mere ind. Og i virkeligheden synes jeg ikke, vi gør andet, end kirken sådan set altid har gjort. Vi bruger jazzen, som jeg øvrigt har kirkelige kristne rødder i det sorte USA. Jeg glæder mig meget til at opleve det sammen med dig. Kan vi gå ind og komme i gang? Ja.
Thank you.
Hvordan har du det egentlig sådan, efter sådan en gudstjeneste med jazz i? Jamen, jeg har det godt. Altså, det er jo ikke en koncert for første. Så det er noget helt andet, og det er noget, jeg holder utrolig meget af at lave de her gudstjenester, fordi jeg elsker selvfølgelig at spille musik, jeg elsker at skrive musik, men jeg elsker også at lave det her musik og spille musik, så det passer ind i liturgien og i traditionen, og hvor det ikke drejer sig om mig. Det synes jeg er enormt fedt, og det giver en virkelig skøn fornemmelse bagefter, og en anderledes fornemmelse, end når jeg spiller koncert. Helt sikkert. Ja, anderledes, jeg tænker, fordi her til sidst, der går det hele op i sådan en nærmest guddommelig enhed, ja. Altså fordi man kan høre koret og musikken simpelthen bare spiller virkelig godt ind i hinanden, altså. Hvad sker der altså i rummet på sådan en tid, når man hører det? Altså, det er altid syret at høre den musik, man skriver, og blive spillet live, og det, jeg skrev til koret her, det har jeg lige skrevet, og jeg har aldrig hørt det rigtigt, jeg har bare set det på papiret, når jeg har skrevet det ned. Og så er det jo helt fantastisk at høre det. Det er første gang, jeg hørte, da vi spillede det. Og så er det her rum, som har så meget klang. Og med klang mener jeg, at det vi i musikverden kalder rumklang, det er, hvis du siger en tone, så hænger den længere. Og hører sådan et kor synge nogle harmonier, som bare hænger i luften. Det er helt fantastisk. Ja, så føles det også. Altså for os, der sidder her ved bænken. Det var virkelig en dejlig oplevelse. Men gudstjenesten er også mere end musik, selvfølgelig. Det er jo også ord. Og Anders holdt en prædiken om det der med at føle sig elsket, uanset hvem man er, og hele livet. Ja. Og det der med at blive gammel og måske føle sig til over os. Er der noget, du kan relatere til? Absolut. Jeg føler mig meget ramt med min egen familiehistorie. Altså, jeg har mistet begge mine forældre, og deres efterår var måske ikke det fedeste efterår, man kunne tænke sig under omstændigheder, men de var aldrig i tvivl om, at de var elsket. Vi var aldrig i tvivl om, at vi var elskede af dem. Og det der med naturligheden, at vi passer på hinanden og tager os af hinanden. Også når det er ubehageligt. Så det ikke kun er sådan noget, du ved, vi hygger os, når det er hyggeligt. Men altså, man er der også, når kameraet er slukket, hvad vil jeg sige. Ikke? Ja. Der føler jeg mig meget ramt. Men det gør jeg altså ofte, når jeg hører Anders' prædiken, så føler jeg mig altid meget ramt. Det er måske også her, vi skal have mand i kjolen ind. Arrangøren, verden. Det er jo, Anders, I har jo gjort det her før. Altså det der med at skabe jazzens ånd sammen med kirkens ånd. Ikke? Ja, det har vi. Det, som Minh siger her, handler jo om, at Gud er i jazzen. Altså, kan man sige det så? Jeg synes, det lyder så banalt, når jeg siger det, men er det ikke det, der sker? Jo da, men sådan er det da. Men det, sådan anvender kirken jo al musik. Det er jo som et vindue til det guddommelige. Man igennem musikken fornemmer Guds nærvær. I hvert fald rykket i mig i dag. Det må jeg sige. Det er første gang, jeg oplever en jazzgudstjeneste. Jeg synes, det var fabelagtigt. Jamen, det er jeg glad for, du synes. Så jeg siger bare tak til jer begge to, og tak til alle i kirken, som har været med til det her. Det har været et kæmpe arrangement. Jamen, tak fordi vi fik lov at lave det, og kunne vise det for Danmark. Det er vi glade for. Så er der også kun at sige tak til jer derude. Tak fordi I var med til den her oplevelse. Tak for denne julesøndag. Og det er gudstjeneste er jo tilbage allerede til nytårsaften, hvor vi har messe her fra denne kirke, fra Frue Kirke her i København. Og der er det biskoppen, der er på som præst på gensyn.